Folk er jo fucking stedige, altså jeg har aldrig mødt mennesker, der er så stedige, altså der er jo æsler, der kigger på Frank og siger, kom nu videre for helvede, mand, altså hvorfor skal det gå så langsomt, man er så stedig, altså. For helvede, altså vi er blevet kendt, ikke, og vi er blevet store, og altså, der er forskel på folk. Altså det har jeg forstået nu efterhånden, og altså, jeg har fundet mig for meget. Jeg beskæftiger mig mest med kendispar. Parforhold eller arbejdsfællesskaber, kan man sige. Så Fred og Mary, Susie og Leo, ja. Jeg er rimelig balance nu, synes jeg, okay. og du ved, man har spillet en hovedrolle, man har fået sine priser og sine roser. Ja, jamen jeg er også ligeglad, men det er mere om nu Kasper kan stole på det. Det er sådan nogle små ting, der gør, at man en dag pludselig ikke kan arbejde sammen, og vi vil gerne arbejde sammen, og vi vil gerne lave et show, mest fordi nu har vi booket salen og sådan noget, ikke så? Og det her, det var jo så, hvad du lavede, Kasper. Det er jo sådan, at Frank som mit måde at arbejde på, det er 50-50, ikke? Og det her, det er Frank og mig. I min drømmeverden. Ja. Det ligner en rev. En rev, siger du? Jeg ligner lidt en rev. Jeg ved ikke noget om ræve. Og fordi det er sådan faktisk mit venskab, det er som en rev, altså, hvor der går rundt, kigger og nogle gæs, der skal vogte. Gæster skal ind i gæsten, ikke? Ja, så få dem gennet ind i et hegn og lukket lågen ned, eller, og også det der med, at de graver huler og sådan noget. Det er også meget folk af mig. Ja, helt sikkert. Graver vi os ned og... Det er jo reven, der på mange måder er det dyr, der kender sig vores forhold allerbedst. De vælger en ting at være fælles om i deres arbejdsforhold. Fuck ræve, mand. Jeg ved ikke noget om det, mand. Det er deres ting. Ikke? Er det så? Ja. Jeg synes også, det går meget bedre faktisk. Ja, super. Ja, jeg er rigtig glad. Ja. En rev. Rev hele tiden. Revsen. Så går revene. Rev. Vi reves ved. Ja, vi gør. Rev. Der er en bule. Kom, Hubertus.